Kok TV præsenteres i samarbejde med Select. Ja, hej. Jeg heter Anton Lindskog og er strikspillere. Hvis du skulle beskrive dig selv med tre ord, hvilke ord vil du sige med det? Rolig. Sjov. Og omtænksom. Og dit største øjeblik i karrieren? Vi vandt silver i VM i Egypten 2021. Og hvad ser du mest frem til i den kommende sæson? Jeg ser frem emot at spille Champions League og träffa alla våra fantastiska fans.